en hjælpetrekant, som hedder CA. Så laver vi en hjælpetrekant, en retvinkel hjælpetrekant, og den er retvinklet. Og den er ikke meget smuk. Som skal gå vinkelret ned på CA. Og det vil så sige, at den her, den ved vi slet ikke, om er vinkelret. Men CA, det er fælles linjen. Og DA er lige så langt som AB. Og så siger jeg, at den her i anden, altså kvadrat DA plus kvadrat AC, det må så være alligevel kvadrat DC. Og vi ved, at DA er lige så langt som AB, så altså kan vi også sige AB i anden. Og så ved vi, at den her, den ved vi er lige så lang som den her. Altså den er fælles. Den er fælles, så derfor, hvis der er et kvadrat herhenne, så vil der jo også komme et kvadrat herhenne. Og det vil så sige, at den her, at den her side, den er lige så stor som den her side. Ergo vil der